Jamen, skal vi ikke bare stille og roligt gå i gang? Det er ret vildt, faktisk. Det vil jeg sige. Ja. Men desværre har... han har ikke jo svaret 218, så der er ingen point der. Den sekunde skidt. Hvor kom den fra? Vi starter stille og roligt ud. Sanne, du har spillet for landsholdet i længere tid end, end Stine. Eller Rikke Marie har. Men hvor mange kampe er det, du har spillet? Lige hurtigt skal jeg også skrive noget ned. Ja, det skal du jo. Okay. Jeg tror, Sanne har styr på det. Det er spørgsmålet, om du har. Nej, det er, ej, Sanne har nemlig ikke styr på det. Ej. Jeg har virkelig ingen anelse. Jeg er klar. Vi er klar. Hvad har du sagt, Rikke? Ej, jeg ved faktisk ikke, om mit det er realistisk, men jeg har sagt 218. 218 kampe? Hold da fast. Hun debuterede som 13-årig, eller? Jeg var tidlig på landsholdet. Ja, det var, må man sige. Okay, kan du? Men hvad har du sagt, Sanne? Jeg har sagt 145. Ved du hvad? Du rammer den lige i røven. Det er nemlig 145 kampe. Sådan. Men desværre har... han har ikke jo svaret 218, så der er ingen point der. Okay. Jeg er glad for, at jeg tror, at jeg har spillet så mange kampe. Ja, det er jeg tror jo bare på dig. Ja, det er rigtigt. Så vender vi den om nu. Fordi, hvor mange kampe har Rikke spillet? Det ved jeg engang selv. Du ser meget koncentreret ud, Rikke. Ja, det er jeg også. Ja. Men jeg er klar nu. Du er klar nu? Jeg har svaret 12. 12 kampe. Jeg tror, det er for lavt. Det er for lavt, siger du. jeg har sagt 8. Det er lige præcis så mange kampe, det er. Det er 8 kampe. Sådan. Se, jeg troede også på dig der. Ja. Ja. Jeg vil sige, I er rigtig, rigtig søde mod hinanden. Hold da fast. Men det går ikke så godt med pointen. Nej, det men, og vi starter stille og roligt ud. Vi starter stille og roligt ud. Okay? Godt. Ja. Hvad hedder Sannes yndlingsserie? Ja. Ja. Kan man godt sige morgensang der? Fordi det ved jeg nemlig, det er hun lidt vild med. Ja. Det er nemlig en af favoritterne. Det er, men hun har skrevet hendes all-time favoritserie. Så det vil sige, det er nok lidt ud over den her coronatid. Hvad hedder den? Jamen, kan det være Landmandens Tørre Kærlighed også, Sanne? Jamen, du skal ikke spørge, det er en quiz, Rikke. Ja, men så er det mit svar. Du siger simpelthen, at det er Landmandens Tørre Kærlighed. Det er ikke rigtigt. Det er Lille Hus på Prærien. Wow! Rikke, først så er det 218 kampe, og så er det Lille Hus på Prærien. Hvor gammel tror du, at Sanne hun er? Sanne, vi hjælper lige Rikke. Hvis jeg nu siger til dig, at en af hovedrollerne i Sannes all-time favorite serie er en karakter, der hedder Harvey Specter. Jamen jeg er ikke sådan en, der ser serie, så jeg ved ikke. Eller sådan. Så hvis jeg siger Harvey Specter, så siger du... Suits, kan det være det? Hvis, du spørger mig. Suits. Hvad er dit svar? jeg siger Suits. Du siger Suits, så siger jeg... Det er korrekt! Er det? Sådan! Yes! Godt, I får et point. Sanne. Ja. Hvad hedder Rikkes all-time sports-idol? Der er du lidt speciel, fordi jeg tror ikke... Der er hun meget speciel, kan jeg sige. Ja. Du har ikke rigtig så mange sports-idoler. Fordi du opdagede jo egentlig i sin alder, du kunne finde ud af at spille fodbold og var ret god til det. Hvis jeg hjælper dig også lige. Hvis jeg siger, hans træner hedder Frederik Grandqvist. Og han blev hentet for en billig sum i Kenya. Hvis jeg nu hjælper dig endnu mere. Er det Sunday? Hvad? Ja! Det er rigtigt! Yes! Det er Sunday! Og det var... Ja, det er rigtigt, Rikke. Og det er jeg selvfølgelig rigtig glad for. Pas på formen, ikke også? Hvis det er, altså den udvider sig. Der var et point til. Sådan. Godt. Jamen, så har vi så en til dig, Rikke, nu. Er du klar? Sanne har et all-time favoritnummer, når der skal gives op til kamp. Hvad hedder det nummer? Jamen, det er noget Rasmus Seebach.
Skal I bruge et specifikt nummer? Ja, det, hun har skrevet et nummer ned. Hvad hører du? Nu, igen, Rikke, det er jo en quiz, så du må ikke... Det. Jeg kan godt lide, hvordan du tager interviewrollen lige pludselig. Men hvad, altså, Sanne, hvad du hører egentlig? Jeg hjælper dig lige. Jeg nævner tre kunstnere. Så skal du gætte, hvem det er. Er det Casey? Er det Spector? Eller er det Node? Det må være Casey, så. Hvad siger Sanne? Sanne siger, at det ikke er helt rigtigt. Vi får hjælpet Sanne. Jo, nej. Vi kender overhovedet ikke hinanden. Nej, det... det er Node, jo. Nå. Og hvad hedder nummeret, Sanne? Pakker bare. Det er rigtigt. Det er et fedt nummer. Ja, den skal du prøve at høre, Rico. Den er... Den kan noget. Den kan noget lidt anderledes end Rasmus Seebach. Præcis. Ja, okay. Så går vi over til dig, Rikke, fordi at du har skrevet et spørgsmål, hvor jeg, eller svaret på et spørgsmål, hvor der står, hvilken træner, der har gjort størst indtryk på dig. Der har du har skrevet rigtig meget, men du har også skrevet et navn, og det er det navn, jeg går ud fra. Hvad er det for et navn, hun har skrevet ned, Sanne? Hvad er det for en træner, der har gjort størst indtryk på Rikke? Men jeg tror, jeg vil sige Katrine Pedersen. Selvom det er en assisterende træner. Katrine Pedersen. Jeg kan så sige, at det ikke er en kvinde. Super. Ja. Så langt, så godt. Så er vi så langt, ja. Jamen, altså, tør jeg at bare sige Lars Søndergaard? Det håber jeg, du gør, for det er fuldstændig det korrekt. Det gør jeg. Yes! Sådan. Genialt. Sådan. Godt, Pia. Jamen, altså, nu kommer der så de sidste spørgsmål her. Og det er begge to, der skal svare på dem. Spørgsmål nummer 1. Hvornår blev der afholdt vinter-OL for første gang? Var det 1964? Var det 1936? Eller var det 1924? Sanne, der må du lige ikke træde i karakter. Du mener simpelthen, at Sanne var levende i alle års tider. Ja, jeg er jo. Når jeg har set Lille Hus på Prærien, så er vi jo der omkring. Ja, det er rigtigt. Det er jo lige omkring mit årstal, jeg er født, kan jeg godt mærke. Ja, var det ikke det? Du må have været konfirmeret på det tidspunkt der i 36, ikke? Jeg var flyvende der i 36. Så vi skal blive enige om det. Ja, I skal skrive ned på papiret. Ja, jeg synes bare, det er måske meget fint at gå med 1936, for det er sådan imellem. Det er en ret fin strategi, faktisk. Den kan jeg godt lide. Ja. Jeg har svaret. Ja. Er det den, vi siger? Ja, jeg har svaret. Ja. Og skrevet ned. 1936, siger I. Ja. Mm. Det er desværre forkert. Det er 1924. Ja, det er det. Nå. Ja. Sanne, du vidste det godt. Ja, jeg vidste det godt. Ej. Den bagkloge type, det er også irriterende. Ja, det er holdt. Godt, så kommer sidste spørgsmål til jer, Pia, inden I får fri igen. Den første officielle DBU-kamp for kvinderne blev afholdt hvornår? Hvilken dato? Eller hvilket årstal? Var det i 84? Var det i 74? Eller var det i 93? Jeg har skrevet. Jeg har også skrevet. Du har skrevet? Jamen, så skal jeg bare have svaren, jo. 93? Altså, Rico, der kan vi godt mærke, at jeg lige er født lidt før dig. Du, altså, jeg forstår ikke. Først så siger du, hun har 218 kampe. Hvorefter du så mener, at de 218 kampe er simpelthen afviklet, fra da landsholdet blev oprettet til nu. Jamen, ja. Kan vi ikke godt klippe lidt i det her? Jo, det er vi simpelthen nødt til. Det tror jeg, vi er nødt til, Rikke. 93! Det var året efter, vi vandt EM for herrerne, der tænkte DBU, vi prøver det samme med kvinderne. Ja, nu starter vi et kvindehold. Hold jamen, jeg ved jo ikke noget om fodbold. Jeg elsker det. Nej, det rigtige svar er selvfølgelig 74, som Sanne havde skrevet ned. Ja. For helvede. Det er fedt. Jamen, det blev til 3 point til jer, Pia. Ja, super. Ja. Og så vil jeg sige tusind tak, fordi I var med. Kan I have det godt? Tak i lige måde. I lige måde. Vi ses. Hej. Hej.